Rasmus Larsen, velkommen til Brøndby. Mange tak. Først og fremmest, hvordan har din første tid i klubben været? Den har været spændende og udfordrende også, i og med at jeg havde håbet på, at jeg bare kunne ind og træne fuldt med. Men det går heldigvis rigtig godt. De sidste par dage har været super gode, men alt andet fuldstændig overvældende. Altså mange opbakkende beskeder og meget professionelt, hvordan det foregår her, og folk er venlige, og ja, de har taget rigtig godt imod mig, selvom at det går det, eller hvad? Kan du prøve at fortælle lidt om, hvorfor det blev Brøndby, du skiftede til, og hvorfor det blev nu? Fordi at jeg havde en ambition om at spille, hvis jeg skulle hjem til Skandinavien, Danmark, i en topklub. Og der må man sige, at for mig, der, ja, for alle, der er Brøndby jo i hvert fald det, og samtidig så kunne jeg mærke, at klubben virkelig ville mig, og ikke bare, at jeg bare blev hentet helt tilfældigt. Altså, jeg snakkede med Jesper og CV, og jeg kunne ligesom forstå, at de havde en plan med mig, og de vidste, hvad jeg stod for. Og ja, jeg har altid set op til klubben. Jeg har spillet der mod Skive, i Skive og på Brøndby Stadion, dengang jeg var i Vejle, og har altid tænkt, at det må være fantastisk at spille for de fans. Så der er flere ting i det, der bare gør, at ja, det er... Jeg ikke var i tvivl, og det er, jeg er super stolt og glad over at være her nu. Men du har jo altså ret meget erfaring med fra udlandet. Kan du prøve at fortælle, altså sætte lidt ord på, hvad tager du med hjem i forhold til den Rasmus, der rejste ud fra Vejle dengang? Jamen, jeg kommer da helt sikkert hjem med noget erfaring og noget hår på brystet, i og med, at jeg har været så langt væk hjemmefra, men også de store kampe, vi spillede i Europa dernede. Og det er klart, det forventer jeg også, at jeg kan drage fordele af her. Så det skal jeg jo bare vise nu, og det kan jeg jo gøre ude på banen. Men selvfølgelig, det er klart, også uden for banen, der har jeg også et ansvar, fordi det er ligesom... Jeg ved hvad det handler om i nogle situationer, hvor før var det nyt for mig, og der er nogen, det er nye for her stadigvæk. Men der er også andre end mig her, der har spillet europæiske kampe og har et godt CV. Så det, og så, når det så er sagt, så handler det om at præstere på banen, ligegyldigt hvor gammel eller ung man er. Så det er bare det, jeg skal gøre. Men tiltaler det dig det der med, at i hvert fald, som jeg ser det, at du også er hentet ind til sådan en lederrolle på holdet? Fordi vi har sagt farvel til Marksø, vi har sagt farvel til Rosted, der er nogle unge midtstopper, og du kommer med den her erfaring, som du har. Det er et godt spørgsmål, fordi det er nemlig lige præcis også en af grundene til, at jeg skiftede. Det var det der med, at jeg ville gerne have den rolle, hvor jeg ligesom er en af de bærende kræfter. Og det er klart, det bliver jeg ikke sådan her. Der er et hierarki på et hold, og man skal bevise et værd, men det er helt klart målet, at jeg skal have en stor rolle på holdet, og det vil jeg kæmpe for hver dag, men det er klart, først skal man bevise sit værd, og det glæder mig til at gøre. Du nævnte selv, at du kom med et lille efterslæb. Kan du komme lidt nærmere? Hvornår er du klar til at komme i kamp? Altså, det er klart, kampformen den er der ikke, og jeg missede opstarten i Dinamo Zagreb, også fordi at jeg var på vej videre, og jeg var lidt småskadet, så jeg mangler noget der, men altså, jeg håber, at... jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har haft sådan en sult og motivation til at spille fodbold, som jeg har nu, og det håber jeg kan kompensere for det. Men når det så er sagt, så skal man også have respekt for kroppen, og jeg har jo ikke skrevet en 2 måneders kontrakt. Jeg har skrevet 4,5 år, og det er lige med at finde den rette balance, men det er super professionelt her, så det er ikke sådan, jeg kan give et direkte svar, men altså, det er jo klart, jeg vil jo spille hurtigst muligt. Så det er fyserne, der holder dig lidt tilbage, kan jeg høre? Ja, men det skal de jo selvfølgelig også. Altså, jeg er jo heller ikke, jeg er jo ikke 18 år længere, men... jeg glæder mig bare til at komme i gang, og ja, hurtigst muligt. Ja. Ja. Hvad er sådan dine ambitioner i Brøndby, som du selv siger, du har skrevet en lang kontrakt her? Hvad er dine ambitioner, du gerne opnå her? Igen, det er også det, altså, det er jo ikke bare sådan et fuldstændigt nu her overblik, eller øjebliksbillede, og det skal man passe lidt på med også i fodbold, fordi nu, selvom vi måske ikke ligger så godt i tabellen nu, så er der ikke langt op, og altså, jeg har skrevet en lang kontrakt, og det har jeg, fordi jeg tror og håber på, at jeg sammen med klubben skal vinde trofæer og skal spille Europa. Altså, det er jo, det skaber forventningerne i en klub som den her, så ja. Og hvad er... nu tager vi fuldstændig sådan. Virker det her lort ikke? Hvad hedder det? Når jeg har set lidt video med dig, du ligner en forsvarsspiller med stort F først og fremmest, men også god på bolden og kan lægge nogle af de lange afleveringer, hvis du selv skal sætte lidt ord på din spidskompetence og det, du kommer til at bidrage med på det her Brøndby-hold. Hvad er det så? Altså, ja, det er klart, jeg er forsvarsspiller, og det har altid været, og det vil altid være, og det er det, jeg skal bedømmes på som udgangspunkt. Men,
Men offensivt vil jeg også gerne op og være farlig på dødbolde, og jeg vil selvfølgelig også bidrage med det i opbygningsspillet. Det er klart. Altså, det, jeg kender også, jeg ved, hvad jeg står for, og hvor jeg måske har nogle ikke begrænsninger, men jeg ved ligesom, okay, hvad skal jeg fokusere på? Og det er primært at forsvare, det er på de offensive dødbolde, og så er det at spille klogt og sikkert på bolden, og selvfølgelig også sætte mine holdkammerater op. Mm. Men ja. Jeg er en forsvarsspiller, og det ved de også, det er det, de har hentet. Og det var også den samtale, jeg havde med dem, og det er jeg glad for. At de ved, hvad de får, og det skal jeg nok give. Ja. Nu har du spillet i Dinamo Zagreb med nogle vilde fans og nogle vilde atmosfære, tænker jeg, du har prøvet at spille i. Hvor meget betyder det for dig, det der med samspillet med fans? Altså, giver det dig energi på banen? Fuldstændig. Altså, det er også en stor del af mit spil, det er den her gejst energi, altså det er altid det, jeg har levet på, også både i forhold til at guide mig selv op, men mine holdkammerater, det er en stor del af mig, og derfor altså, glæder jeg mig helt sindssygt til at spille foran Brøndby Stadion, foran sidesiden, foran alle, altså det er helt, jeg glæder mig så meget, det er virkelig noget, der tænder mig. Ja. Hvad har du været vant til at spille, både i en trebackkæde, en firebackkæde, hvad finder du dig sådan mest komfortabel i? Jeg har spillet i begge. Med tre har jeg trives bedst i midten, og ellers med to har jeg spillet det meste af tiden, fordi altså, jeg er forsvarsspiller, og jeg vil sige, den der yderposition er i hvert fald i nogle systemer lidt mere en bak, hvor at når jeg har spillet den, har det været mere som en midterforsvar. Så, men jeg har prøvet det hele. Ja. Men det er rigtigt, du siger også, at du har scoret mange mål tidligere i din karriere. Er det sådan en... Altså, er det en det er jo ikke alle forsvarsspillere, der sådan, men jeg talte med en fan fra Vejle, som siger, ham der er en garant for en 7-8 mål på en sæson. Det er ret højt for en midtstopper. Ej, det, sådan har det ikke været hver sæson heller. Og jeg skal også... jamen jo, altså, det handler om at vinde sine dueller, både i deres felt og i vores felt. Og det er klart, da det gik bedst, var det også fordi, jeg fik mange gode bolde at arbejde med. Og det er alt er et sammenspil. Der er ikke noget, der bliver selv ikke den type, jeg er, både offensivt og defensivt, har jeg brug for at samarbejde med de andre, og jeg har brug for at få nogle gode bolde, og jeg har brug for, at der er god kommunikation, så det, ja, det betyder meget, det der med samspil og relationer for mig, i og med, at jeg ikke bare sådan en, det er jo ikke Messi, der kommer ind og dribler, altså det er jo ikke, så det er også derfor, jeg glæder mig virkelig til at komme ind og lære de andre at kende på banen. Mm. Og få nogle hjørnespark fra Daniel Vaz, det er måske... Ikke den værste at have til at sparke. Nej, jeg så, han havde en god fod. Så skal jeg bare bevise, at han skal slå dem efter mig. Det har ikke skræmt dig, det der med, at Brøndby ligger på 10. pladsen, kan jeg forstå? Nej, fordi altså sådan det der med at kigge på øjebliksblikket, det har jeg bare lært, det er forkert. Og jeg skal heller ikke bedømmes ud fra én kamp. Altså, jeg skal bedømmes over en sæson og sæsoner, og det samme her. Altså, selvfølgelig, hver kamp går man ind til, den skal vindes. Og der er ikke langt op altså til toppen, så det var slet ikke, altså det er klart, altså det er da ikke fedt for nogen, at vi ligger der, vi gør, men det skal bare ændres hurtigst muligt, men man er nødt til at prøve at se lidt på et større billede, selvom at der er følelsen ved at hver kamp tæller jo max. Kendte du nogle af drengene på holdet i forvejen? Jeg har spillet med Carl Bjørk i Nordsjøbing, så ja. Klart, Jens Martin har spillet mod en del gange, da jeg var yngre, og jeg har spillet mod mange, men jeg har jo egentlig ikke spillet med så mange. Altså, jeg har spillet heller ikke så meget Superliga, inden jeg tog til Sverige, men jeg ved jo, hvem folk er, og har set nu og i går, at det er jo virkelig højt niveau. Ja, du har taget sådan en lidt utraditionel vej, hvis man kigger sådan en klassisk dansk standard. Hvad har det givet dig, det der med, at du har gjort tingene lidt på din egen måde? Ja, det har jeg, og det er også derfor, at jeg tror normalt, hvis en dansker kom snart 27, så ville vi kende halvdelen af holdet, men sådan er det ikke, og det ved jeg ikke, det er bare, jeg har gået min egen vej, ligesom, og hvad kan man tage med sig ved det, det ved jeg ikke, altså det jeg er bare glad for, at vejen har bragt mig hertil nu, og ja, man må ligesom finde sin egen vej i det, og det er måske fint nok, at folk også kan se, at man ikke altid behøver at gå efter, ligesom, ja. Altså den helt traditionelle vej, eller man skal sige, det, ja. Så er det vel en meget god start at kunne tage med på sådan en træningslejr og virkelig komme tæt på de nye holdkammerater allerede fra starten af, tænker jeg. Fuldstændig. Det kunne ikke være bedre. Og også nu begynder jeg at komme mere med ind i træning, og det kan jeg mærke, det er fedt. Det skal nok blive rigtig godt, og ja, nu har vi stadig mange dage hernede tilbage, så det er super. Fedt. Rasmus, tak fordi du var med her. Det
tiltag.